Spil nu.dk, ellers vinder du aldrig. De har ligesom det hele. Dum. Har du fået 1.700? Det har jeg. Nice traffic. Bare lige 5 minutter. Hold kæft, jeg gider ikke at vaske gulv. Jeg er gavmild. Der vandt vi jo 1.800 kroner første gang. Ja, det var en gratis tur i byen. Vi plejer at mødes hver onsdag. Hold nu kæft, vi er nødt til at lige satse nogle. Jamen, nu er din tur. Jamen, jeg har næsten lige spillet. Nej, tak nu. Nu er din tur til at trykke lidt. Og så hører du et råb over fra den ene, yes! Og så lige pludselig den anden, yes! Fedt, så skal vi derover bagefter. Det er jo kanon. Det er så sjovt. En yes! Så kører man maveren op mod hinanden. Jo, han er også en stor fyr. Og så En stor jack.